Così peglia, così peglia. Hvad så, Flemming? Ja. Hvorfor svømmer ham der rundt og pusser vinduer? Ja, vinduespusseren. Og nu vinker han. Det er en pussefisk. Helt specielt. En sej fisk, der svømmer. Altså en sej fisk, der svømmer over os, Jonas. Det er en sej fisk, det der. Selvom man har svømmefoder på, svømmer man ikke selv. Nej, det er meningen, han skal jo rense det hele. Hvad er den der, der ligger nede på bunden? En sandhaj. Ja. Han er hammer. Han hammer på det.